spiller lige nu Sverige fra endnu en EM-final. Jim Gottfriedsson skal finde nogen at aflevere til. Går mod mål. Gottfriedsson, der er fløjtet. Skridt mod Jim Gottfriedsson. De har 5 sekunder. Det er Bonnet. De kan med dem. Der er ingenting. Svenskerne får det stoppet. Frikast efter tid skal afgøre det. Karlsbogård slår sig i sekvensen her. En skridtkendelse mod Jim Gottfriedsson til aller sidst giver Frankrig det umulige håb, der ligger i et frikast efter tid. Hvad så, Prandi? Og nu har vi set det så mange gange. Så mange tætte afgørelser. Er der bliver lavet fejl? Er de allermest rutinerede? Endnu en, Prandi. Men blev den fod i jorden, eller skal de ud og se video på den? Jeg holdt øje med den fod, og den var ikke i jorden, som jeg så det. Eller på gulvet. Det kan jeg ikke lade sig gøre. Jeg er meget spændt på det der. Men de skal ikke ud og se video på den her, de er sikre. De er sikre. 27-27. Det var en fuld... Stændig sindssyg afgørelse, den kommer her igen. Det betyder, at der er 5 minutters pause nu, inden vi skal have sat gang i den forlængede spilletid. Jeg har aldrig set noget lignende i en semifinal. Vi skal have en hurtig gang reklamer, og så kommer vi tilbage med den forlængede spilletid. Hvor er det vildt, det her? Altså, han er jo ikke, han har jo ikke foden på gulvet. Han kaster sig ud til højre. Ja, men lad os lige se den. Bagfra. Han kaster sig ud til højre. Jeg holder øje med hans fod. Men